Det er billeder fra Amagerbogen, som har været et meget fint projekt, som vi har været halvanden år at lave, og som indtil videre har fint succes. Alle er meget begejstret. Og så udstiller jeg mine egne personlige billeder. For nu har jeg været fotograf i mit liv og lavet reportage, og jeg har lavet boligreportage, jeg har lavet ballet, jeg har lavet alt muligt. Men den her udstilling, der er det mine personlige billeder, som jeg godt kan lide. Det er fine billeder. Har der været mange besøgende? Ikke i dag. Søndag med lørdag, der var mange. Der var virkelig mange. Ja, det var der. Der var masser, og de var alle var begejstrede. Det var totalt begejstret. Hvordan er interessen generelt havde for din samling? Jamen, det er meget, meget fint. Folk kan lide billederne. De er lidt specielle, det er klart, fordi mine billeder kræver, at man ikke bare lige går og kigger. Man skal sådan fordybe sig i dem. Fordi jeg har med billeder ligesom et stykke klassisk musik. Man skal høre basser, man skal høre celli, og man skal høre violiner, man skal høre fløjter, og man skal gå lige og lure. Man kan ikke bare lige bøde. Så jeg lægger meget af mine billeder, og kan selv lide. Og det er helt forfærdeligt, når jeg kommer hjem. Og det, alle billederne er væk fra min vægge. Der er ikke et billede. Det er jo vildt. Hvad synes du om udstillingen på Plyssen? Det er da hyggeligt. De bad mig om det, og så har jeg gjort det. Og det er kæmpe arbejde med at hænge billeder op og hænge billeder ned. Og det er fint. Men de har fået sådan ligesom et spark fremad. Så nu skal jeg udstille nogle andre steder. Nogen, der spørger, om jeg vil udstille her og der. Og det vil jeg så gøre. Så ligesom om det giver noget med sig. Og det er et hyggeligt sted, og det er et skønt lokale, du må jeg sige. Og rare mennesker. Ja, med glæde. Ja. Nej, men det var fordi, at det er jo fantastisk flotte, de collage der. Men vi var sådan i tvivl, fordi Dragør, men det der... Det er Evers Villerhus. Nå, det er jo inde i Sundby. Ja, den ligger lige ved siden. Ja. Det er bare noget, jeg har lavet, fordi jeg synes, det kørte det. Det er Evers Villerhus. Ja, men vi kunne få det til at hænge sammen på den måde. Nej. Okay. Jeg bor lige på den anden side. Jeg kan også lige være drømme. Ja, det er bare smukt. Ja, men nu ved jeg så bare, hvor vi ligger. Ja. Den ligger lige ved siden. Lige bagved der. Der ligger den. Ja, fordi det ville jeg så bestemt kunne sige. Åh ja, du ville ikke have kunnet sove i nat, hvis det var. Nej, men de er meget, meget smukke. Det er det bestemt. Og der var også noget drage her, nemlig, så vi var helt sikre på. Ja, det er mix. Det er mix. Ja, jeg har bare siddet sådan. Jeg troede, det var længe siden, jeg lavede det. Ja. Jeg troede, du havde holdt det sammen. Nej. Hvad så det? Det er min egen personlighed. Jamen, hvordan har du lavet i fremkælderrådet? Det spørger jeg bare. Nej, men det må være sådan, at det er fremkælderrådet. Jeg sidder og leger med det, og så er det. Det er jo billedet. Det er jo sådan et embed. Ja, men ja, det er en rose, og så er det en anden. Ja. Jamen, tusind tak. Ja, det var lige, hvad det var. Ja, vi laver det. Det er også fra Amager. Ja, fra Tornet. Men vi var så vildt, og så sidder vi, mens Jeg ser også de mangler. Men alt det andet, det synes jeg, at siden, der er lige fra Hasselblad og Nikon, jeg har haft alle mulige rammer. Det har jeg sgu. Det er alt muligt. Så kan gå lige selv ud på den. Jamen det. Er den der også rigtig spændende? Den der har du så lavet over på Google. Jo, det er samlet der. Først pigebilledet, og så synes jeg, det var lidt for voldsomt. Altså alligevel, ikke? Så lige dem, der sad, bliver sådan en karakter. Det er det.
Hvis jeg har kompliceret fotoprogrammer, så er det sådan, at jeg har aldrig, jeg gik over til digitalt, og så gik jeg i kritisk, jeg tror det gik 3-4 måneder, hvor jeg ikke tjente med ørerne, jeg sad bare og rodede det hele tiden. Hvis folk forklarer mig, så kan jeg ikke finde ud af, at jeg skal sige, at det skal jeg. Det er jo nu, at jeg skal gøre sådan. Jeg sidder eller ej, så sidder jeg bare og leger med det. Ja, præcis. Og så har jeg lavet, nu er det alt, hvad jeg kan lide, så er det mange boligserier og alt det, jeg kan lide. Det er alt det, jeg kan lide, sagde jeg. Ja. Men der er sgu ikke nogen, der siger det også. Så får de en ordentlig. Nå ja, det var jo også. Ja, de tør. Ja, det er før. Men tak for kigget. Tak for snuder. Og du har fundet ud af den med Ebers. Ja, det var meget. Ja, ja. Nej, det kan jeg godt forstå. Det må du undskylde. Tak for det. Ja, hej. Godt. Hej, jeg siger, det er en flot. Det er en flot klub. For det er det, som Simon har en løbeklub. Det vil være fantastisk, fordi det er noget, der vi bakker det her til, sådan et ung publikum. Ja, og så klokken. Ja, klokken. Ja, det går hvem der. Hvad kan du fortælle om det her billede bag ved dig? Jeg kan fortælle, det var en overgang i 70'erne, det er nogle dage siden, hvor jeg lavede mange posters. Og så havde jeg en masse idéer om billeder, om livet og alt muligt. Ikke? Og så tænkte, og så fandt jeg jo hurtigt ud af her i livet, at de ting, du godt kan lide, det forsvinder jo på et eller andet tidspunkt en dag. Ikke? Og så at symbolisere det, at du har et dejligt liv, og pludselig forsvinder det. Og i tilfældet, så var det sød Marianne, jeg kom sammen med, og hun forsvandt jo også. Ikke? Men uden bedre ting. Men det var sådan et billede af i ting, jeg fik lavet kisten og det hele. Billeder er solgt som plakater, og mange folk gjort mange gange. Og det smukke billede, synes jeg, og kloven er mig selv. Og det er taget på selvudløbet. Ja. Det er også forrøjet lidt. Jamen, jeg har lavet det. Ja. Jeg mixede det sammen med et meget berømt maleri, så brugte min egen model ind. Nå ja, det var sådan, ja. Det var jo godt se, at det var mixet. Ja, det er mixet. Ja. Hvad kan du fortælle om det her meget specielle billede? Jeg kan bare sige, at det var min indgang til den digitale fotoverden. Jeg var lige gået over digital foto fra almindelig film, og så fandt jeg ud af muligheden, der lå i det. Og så har jeg det min lille søde datter, Maria, som dengang var 6-7 år og sådan noget, ikke? Og havde skønne øjne, og så kunne jeg ikke stå for et billede, og så har jeg gennem Photoshop og jeg ved ikke, alt det, man kan lave, så jeg eksperimenteret, og så har jeg simpelthen fået det ud af, der står her bagved. Det Ja, hun var med der.